Thomas Villum, hvad er det egentlig, der foregår lige nu? Lige her, der er vi i gang med Danmarks allerstørste potting-konkurrence. Og det foregår på den måde, at man kommer og betaler en 20'er, så potter man tre gange, og hvis to af dem går i hul, så er man videre til semifinalerne i morgen. Og hvis man går videre der, så er man videre til den store finale på søndag. Og hvis man vinder på søndag, så kan man altså få lov til at potte foran mere end 200 millioner tv-seere. Og i den grad kunne kalde sig Danmarks allerbedste potter. Men det er ikke nok med det, så er det faktisk charity. Og hele overskuddet, det går til Kids Aid, som hjælper de syge børn, som er indlagt på hospitalet. Og vi forsøger at gøre deres tilværelse bare en lille smule nemmere, eller lidt sjovere måske, ved at få nogle af Danmarks største stjerner ud af optræde, hospitalets klovne osv. osv. Så det er faktisk en stor charity-sag, som har kørt i mere end 15 byer i over 2 måneder. Så vi er rigtig, rigtig stolte over, at vi i Kids Aid må få lov til at arbejde sammen med Made in Denmark. Og det er fantastisk at være.